Ja, men så er det jo så blevet fredag formiddag, og med danske kano øjne er det jo det interessante løb med Citroën med Ravn og Anker i. De havde jo en fantastisk finish her på de indledende, hvor jeg godt nok sad ikke rigtig og troede på dem. Men med den finish, de kom med på de sidste 500 meter, var jo simpelthen forrygende. Fra en sidste plads padlede de sig op på en fjerde plads. Og ja, de ville jo under alle omstændigheder have padlet her i semifinalen, men det er jo fantastisk flot, at man tager det så seriøst. Det bliver meget spændende at følge dem nu her i semifinalen. Under alle omstændigheder, så er vi jo sikre på, at vi kommer til at se dem igen senere på dagen. Enten i A-finalen, hvad vi selvfølgelig håber på. Meget stærkt, men vokser træerne ind i himlen. Det er jo simpelthen jo deres debut internationalt. Så vi får dem i hvert fald under alle omstændigheder at se i B-finalen. Så vi er jo garanteret et kanoløb til med dansk deltagelse her senere på dagen. Kan jeg se, at de ligger derude og begynder at line op til starten. Ja, det er jo sådan set meget godt med sådan 1000 meter, fordi der kan man nå at få snakket lidt mere om kano. Og nu er vi jo til et junior-VM, så vi skal lige have legnet båden op til start. Og Kille, du tiger lige stille. Koncentration. Stilheden sænker sig over stadion. Og her, der er lidt uro. Så gik starten, som vi så, og alle bådene kom godt afsted. Og den danske båd går også ganske flot med. Men som sagt, 1000 meter, det er langt, og på mange måder kræver den næsten det ser altså bare godt ud, mandskabsbådene. Jeg glæder mig så meget til at se firene i morgen. Der er ikke noget flottere end en fire kanoer, når de kommer spacerende ned ad banen. Men toerne er jo som sagt også en yndling af jer selv. Så en meget, meget stor pris på padel toer. Nå, men nu er det jo godt nok ny på Furov-dreng, vi har ned til junior-VM, men der er altså også andre kanopadler i Danmark, som, og i det hele taget er der kommet en rimelig god vækst i vores ungdomskanoer. Vi har jo efterhånden kanoer spredt ude omkring i landet. Og der er der kanopadler i. Vi kan starte op for det øverste i Jylland. Der er jo kanopadler nu i Limfjorden, og vi er kanopadler i Bergen. Der skal vi kortbane, de danske mesterskaber i kortbane, jo afholdes her sidst i august. Og vi skal jo ikke glemme, at maratonen bliver jo afholdt den også her nu i august. Den bliver afholdt på Bagsværsø, hvor man kan være heldig at se kanoatleterne også her fra Nybro. Pagaj 361, min egen klub. Vandensbæk har jo også habile kanopadlere derude, og så er der jo Katja Eriksen, som
jo efterhånden har padlet i kano i mange år, og er begyndt at introvere nogle et pigehold derude, for der er fantastisk, vi skal have flere piger i kano. Ingen tvivl om det. Ja, men PT er de jo som sædvanlig nærmest skal vi kalde det lidt bagud. Men nu ved jeg jo ikke, de snød mig her til semi eller til indledende, så det begynder at vilje nu igen at give vinger. De går godt i hvert fald, det ser sgu godt ud, dreng. Yes, kom så, trække, der vej. Ja, kom så. Hip. Kom nu, dreng. Vi skal lige huske, at det er kun de tre første, der går til finalen. Og fra 4 til 7 går i B-finalen. Ej, det er ikke godt. Nej. Ja, det er okay. Gud er godt nok. Det er fedt nok, dreng. Det bliver en B-finale. Vi skal se med B-finalen her om ikke så længe, et par timer. De får ikke så meget tid til at restaurere på. Restaurere på, ja, den er god. Restaurere på. Kommer tiden. Please go to boat control. 5, 6 and 8. Please go to boat control. Ja, men ja, det var super. Det var under alle omstændigheder super alligevel. Bare det at se danske kanoer ude i internationale løb, det er jo så fedt at se. Ja, jeg har tid og bliver helt rørt nu, men ja. Jamen, jeg glæder mig til at se B-finalen. I mellemtiden, så kan vi jo lige tage et lille reklameindslag for vores sponsorer, der sponsorer Kano Danmark-pokalen til vores kanopadler, som jo er en pokal, der bliver uddelt på et kubbaseret pointsystem, hvor vi tildeler padlerne point alt efter præstationer rundt omkring til stævner. Det udmunder så til sidst i en pointsamtælling, hvorved ham, der får flest point, samler flest point sammen igennem året, og vinder Kano Danmark-pokalen, som bliver uddelt sidste løb efter Møllerens blodbånd. Men så er vi tilbage igen og skal til at gå i gang med C2'eren, 1000 meteren. B-finale, hvor vi jo... Nå, det var vist en fejl. Vi prøver lige igen. Vi vil måske lige få den rigtige startliste op. Der er den. Der har vi jo så hr. Ravn og hr. Anker igen på bane 9. Det er jo dejligt, fordi så får vi dem jo lige klods op. Det er jo en god placering. Så ser vi da i hvert fald starten. Det bliver bare fedt at se kanoløb igen. Kom så, dreng.
der var lidt uro i feltet igen. Stilheden sænker sig over stadion. Koncentration, drenge. Rolig, rolig. Så nu. Go. Yes. Kom så, drenge. Spaden i vandet, så derudad. Kom så, kom så, kom så. Det er en god, god, rimelig god start. Ganske udmærket start. Ganske udmærket start, den danske kano har. Og der bliver så godt nok trukket op ad banen nu, men 1000 meter er lang, som sagt. Den er rigtig, rigtig lang. Og der skal... Ej, det ser altså godt ud, når sådan nogle mandskabsbåde, de spacerer op ad banen. Kom så, kom så. Kom nu, drenge. Viljen til at vilje, evnen til at kunne. Åh, ja. Lige meget hvad, så er det spændende. Det er bare så fedt at se. Det... PT lover godt. Til nu her om på år, hvor vi skal afholde verdensmesterskab i kano- og kajaksprint, også på Bagsværdsø. Når vi har fået bygget det nye stadion, som de nu går i gang med her i efteråret. Det sidste løb kan man nå at se endnu på det gamle stadion her i august. Holder Bagsværdsregattaen jo Danmark mesterskaber i maraton, kano og kajak. Og Bagsværdsregattaen er jo et samarbejde mellem Nybo Furu, kano og kajak klub 361, min klub. Og Gladsaxe kano og kajak klub, som samarbejder om at afvikle stævner på Bagsværdsø. Det bliver så det sidste, vi skal afvikle i et par år, indtil det nye stadion bliver bygget. Så det er måske ikke helt vanvittigt super for kanosporten, fordi der er rimelig langt til Holstebro. Men omvendt så har vi rigtig mange, mange unge, især over i Nybro Furå. Og med unge så snakker jeg altså uge 12 og uge 14. Og det burde måske nok være muligt, at det er mere de gamle. De gider jo ikke rigtig at tage over til Holstebro. Det er for langt væk. Det ligger helt over i Jylland. Ja, jeg skal jo ikke sige for meget sidst, jeg har været i Holstebro. Det var i, hvad har det været, 97? Ja, det har været til DM i 97. Ja, der vandt jeg jo sammen med herr Ilmer i C2'eren en sølvmedalje i 10.000 meter. Den sidste 10.000 meter, der blev afviklet til Danmarks mesterskaberne. Og der padlede vi os godt nok til en sølvmedalje på... Det sidste, jeg har padlet på vandkraftkraven. Nu vil jeg se, nu begynder vi jo at nærme os en ende på det her løb, og spændingen stiger. Der blev lige sat en... kom så, dreng, kom så, dreng. Der kommer I ind på en 2, 4, 5, 6, 7. plads. Yes. Det er sgu godt nok, dreng. With boats 3, 4, and 6. Please go to boat control. Super fit. 3. Super fit. 4 and 6. Please go to boat control.